Hallo? Hej. Hvem er du? Skytsenglen. Jeg er kommet her for at fortælle dig, du skal føde Guds barn Jesus om en uge. Og du bliver gravid om 1, 2, 3. Fra en uge til lille baby Jesus kommer. Håber det bliver godt. Maria, vi skal til Bethlehem og tælles op. Vi har fået brev. Wow! Fra hvem? Jeg kan ikke læse. Fra kongen. Okay. Så, Maria, så er vi på vej til Bethlehem. Ja, det er vi med tanten. En, 2, 3, 4, 5. Dingelingeling! Ud, jeg kan ikke tage flere. Jeg har fyreaften. Jeg skal sådan føde nu, Josef. Kom skat. Vi skal over til herberg. Bank nu på, Josef. Her er fuldt op, men I kan føde over i laden. Hvor ligger laden? Den vej. Okay. Au, min hånd. Au. Du klemmer hårdt, Maria. Au. Han kommer nu. Lille søn Jesus, du er så kær, så skøn. Hey, hvem er ham derovre? Jeg ved lidt. Han ser jo hyggelig ud. Han er meget hyggelig ud. Frygt ikke. I dag er der født en trælser i Davids by. Og I skal finde ham. Han ligger i en krybbe. Jamen, den der er i gang, nogen sagde. Nå, ja, det. Pling! Ja, ny stjerne. Jeg kan se den. Jeg kan også se. Jeg kan se den. De gamle skrifter snakkede om, hvis der kom en ny stjerne, en stor og lyst stjerne, så var der en frelse født. Ja, og så sagde han også pling. Ja. Hej Jesu barn. Du er noget helt specielt. Her har du guld. Ole, du sidder lille hjertesbarn. Det ser så kaldt ud. Her har du lidt myre, der skal. Kære Jesus barn, her har du røgelse fra Aldi. Ja. Du skal klappe.